Yes, vi er nu vi skal snart til Berlin nu, og vi skal ned og undersøge det jødiske samfund, hvor vi sådan følger Magnus lidt rundt og se, hvad vi kan finde ud af sådan i korte træk om, hvordan de sådan der har klaret den nu ellers ret voldsomme historie, de sådan der har været igennem dernede. Lad os se, hvordan det går. Yes, så det er mig nu, der er på. Ja, det er det. Yes. Okay, men vi har pakket nu, så vi skal sådan set bare op til bussen nu, så vi ses der. Yes. Som er kommet til den gamle kirkegård, hvor vi forhåbentlig får en masse at vide omkring den jødiske befolkning i Berlin og dens historie. Så skal vi bagefter til Rosenstraße, hvor der har været en stor demonstration, men først og fremmest så skal vi til Alexanderplatz nu, for ligesom at komme videre til de to ting. Hvor er vi på vej hen nu? Jo, så sagt til på vej derhen til. Vi havde lidt svært ved at komme derhen, på den her kæmpemæssige metrosystem, der ligger i Berlin. Vi er på vej til Alexanderplatz. Yes, nu står vi her i den jødiske bydel i Berlin, og bag mig der er Berlins største synagoge, hvor der så også er koblet en skole til. Først så troede vi ikke, det var en synagoge. Det ligner i hvert fald ikke en, synes vi. Men vi fandt ud af fra manden, der også står bag mig, at, som desværre ikke vil lave et interview med os, at hver fredag og lørdag er der gudstjeneste, så derfor kunne vi desværre ikke komme ind. Det virker heller ikke ligesom et sted, som man umiddelbart kan komme ind med. Som I kan se, er der meget høj sikkerhed. Og vi spurgte ham, hvorfor der egentlig er det. Han svarede, at det var på grund af den historie, som jøderne ligesom har haft her i Tyskland, og derfor skal de være sikre hele tiden. Vi spurgte om han stadig kunne mærke det had, om det stadig følte med for de små grupper, der er i Europa, som stadig sender dem trusler, som han så også forklarede til os. Han svarede, at det kunne han generelt ikke mærke i hverdagen som jøde. Folk var meget åbensindede omkring dem, og der var ikke rigtig noget had imod dem og at være jøde længere. Altså, det var lidt ironisk, at det ligesom kun er dem som minoritetsgruppe, der får den her beskyttelse. Du ser jo ikke, tyrkerne for eksempel, får den her beskyttelse. De har jo også sindssygt meget had mod sig, og de har sådan en kæmpe befolkningsgruppe i Berlin. Men altså, det er jo lidt mærkeligt. Ja, lad du også mærke til ham, vi spurgte ind til, om at han gik rundt med den her pistol. Ja, det er så endnu mere ironisk, ikke? Hvis han føler sig så sikker, hvorfor går han så rundt med en pistol? Ja. Med Rosenstraße ved hele mindestenen, der nu engang er blevet lavet. Der står stadig mindekranse, nok ikke fra den gang, men der er i hvert fald nogen, der stadig mindes omkring den her demonstration, hvor det var som sagt 200 ikke-jøder, der rent faktisk demonstrerede imod hele det nazistiske styre i 1943, hvor den nazistiske æra ligesom fandt sted i Tyskland. Men altså samtidig, udover at den ligger i en meget idyllisk park, og det jo er en meget stor sten, synes jeg, der ligesom viser, at der er sket noget, så altså Berlin er kommet videre. Der er kommet nye flotte bygninger og nye butikker, og så jeg ville måske ikke have kigget så meget på det, hvis det var mig, der bare var gået forbi. Men altså, interessant er det, men jeg ved ikke, hvor meget det her fortæller om selve historien. Hvor er vi på vej hen nu?
Ja, altså vi er på vej til de jødiske mindesten for Holocaust. For ligesom at se, om de gør jøderne ret her på det kæmpe tab, de har lidt. Så vi skal være lidt kritiske nu. Det bliver ret interessant. Yes, nu står vi her i hjertet af Berlin, Tiergarten er lige derovre. Og vi står her ved det her mindestensmonument, eller rettere sagt 2711 mindesten, som er blevet rejst efter 60-årsjubilæet for det nazistiske styres fald. Hvad var det egentlig, han hed? Han havde lavet det her? Peter Eisenman. Ja, han var arkitekt, ikke? Han var ikke kunstner. Nej, han er amerikaner. Amerikansk arkitekt. Ja, det er lidt ironisk, ikke? Altså, at han er amerikaner. Ja. Men altså, han lavede, jeg tror vi læste, at han lavede det her ligesom, du kan se, at alle stenene har forskellige højde, der er forskellige vinkler på det. For ligesom at symbolisere noget kaos, som det nazistiske styre ligesom bragte til Europas jøder, ikke amerikanske jøder. Men altså ellers det, så kan du ikke se så meget, at det symboliserer Holocaust og så videre. Det kan godt være lidt mere, altså, det er fordi du ligefrem tror, at det her, det er for at mindes jøderne, som blev dræbt under 2. verdenskrig og før det. Altså selvfølgelig nu, fordi det er så kendt, men man ved jo ikke. Hvis du bare mødte op med ingen viden, så vil du ikke vide, det handler om. Nej. Hvis man kan jo se lidt på det, som de snakker om bygge ved Utøya, det monument der. Ja. Der hvor de skal have skrabet alle navnene ind. Ja. Og der er en masse, der ikke vil have det. Ja. Det er måske også lige præcis der, for han har fået lov til at lave det her, ikke? Der er total anonymitet. Men de gør det også lidt mere kedeligt, hvor Utøya mindemærket, det vil jeg da synes for lidt mere spændende. Så hvor er vi på vej hen nu? Vi har fået at vide, at der er et område, som ligesom har en masse jødiske og kosher-restauranter. Vi ved ikke helt navnet, så vi skal lidt... nu må man godt til stille. Så vi skal lidt ud og lede nu, men det bliver interessant nok. Hvad har vi lige lavet? Vi har lige været inde på den her jødiske restaurant, eller i hvert fald en kosher-restaurant, der hedder Atman. Hvor vi ligesom... De var desværre ikke åbnet endnu, de var i gang med at stille op. Hvor vi ligesom spurgte, om det kun var jøder, der kom for at spise her, eller om det bare var generelt en masse forskellige mennesker, som også bare nød koshermaden. Han var ikke just den bedste til engelsk, men altså, han sagde meget med, han lagde fandme tryk på, at de åbnede klokken 6, men han kunne ikke rigtig svare på, hvorvidt det var jøder eller ikke-jøder, der kom for at spise der. Altså, kan man bruge noget af det, han sagde til noget? Den der lille information, han gav os. Ja. Altså, du kan jo tage det som om, at hvis, han ved jo ikke, om hvorvidt det er kun jøder, der kommer, at det bliver lidt mere en del af Berlins mad. Og altså den del, så det bliver lidt mere integreret, den jødiske kosher-mad. Så på den måde kan man godt tage det, men ellers ikke så meget andet. Nej. Yes, Magnus, efter den her uge synes jeg godt, at vi kan konkludere, at jøderne faktisk stadig er husket, at deres historie stadig er blevet husket. Det kan man for eksempel se ved Denkmalstenene, ved Tiergarten, at de ikke bare sådan er blevet glemt trods deres historie. Ja, men også, at de også stadig er meget sådan integreret i Berlin, så er de en stor del af Berlin. For eksempel i det kvarter, hvor vi fandt restauranten, men også op ved den jødiske synagoge, for eksempel, hvor de stadig er en stor faktor i Berlin. Ja, så efter en fed uge er det vel også ved at være på tide at vende hjem af.